Det er knap 2 måneder siden det begyndte. En strøm af flygtninge større end noget Europa har oplevet siden 2. verdenskrig. I Sverige og i Tyskland der er protesterne begyndt. Men flygtningestrømmen fortsætter. 700.000 mennesker har i år krydset Middelhavet for at nå herop til Europa. Kære flygtning, er du træt af alt hadet i dit hjemland? Er din familie på flugt fra undertrykkelse og religiøs forfølgelse? Kunne du bare godt tænke dig at leve et fredeligt liv et sted, hvor folk behandler dig som et menneske? Så hold dig langt væk fra Danmark. Landene, Sverige og Danmark, bliver ændret, bliver ødelagt i min optik ved at tage det, der procentuelt er meget, meget lidt, men som antalsmæssigt i vores lande er enormt meget. Jamen, vi kan da gøre præcis som vi har lyst. Vi kan lukke vores grænser for det første. Og det ønsker du? Selvfølgelig gør jeg da det. Det har vi gjort i 1000 år. Når man er på tålt ophold, så skal man jo ikke have det særlig rart i Danmark. Wow, det er surt sagt. Det er ikke noget, som vi i Danmark føler er en del af den danske identitet. Det er et stort problem. Et sekund. Jeg har sådan havret i Søren Espersen. Må bare lige én ting sige. Det her store problem, som vi alle sammen godt kan se eksisterer, altså det store problem med mange flygtninge. I'm Ferrugi, I went to asylum. I'm Ferrugi, you know? Parli italiano? I cannot speak Italiano. Refugee. Closet. Folkeparti foreslår, at i tilfælde af, at en ung, anden eller måske nu også tredje generations indvandrere gentagne gange begår kriminalitet, og ingen opdragelse er mulig, ja, så hjemsendes og repatrieres ikke alene den pågældende, men hele hans familie. Hør en gang, vi taler jo ikke om holdninger. Vi taler ikke om skarpe holdninger, dem har jeg selv. Jamen, det er ingen hemmelighed, at jeg synes, der er en gruppe af yderliggående muslimer, som for eksempel dig, der slet ikke jo passer ind i den samfundsorden, vi har i Danmark. Hvis mine argumenter var lige så dårlige som dine, så tror jeg er blevet sparket ud af partiet, og jeg kan ikke forstå, hvorfor du ikke er blevet fyret endnu, medmindre du skal fremstå som et eksempel på Dansk Folkepartis dårlige standard. Og den her. Og er det dem her? Men forestil jer en verden, som er anderledes. Forestil jer, at vi møder hinanden med åbne sind. Forestil jer, at vi omfavner hinanden med glæde, positivitet og venlighed. Forestil jer en verden uden fordomme, en verden uden krig, en verden uden kommunikative problemer og misforståelser. Forestil jer, at muligheden for at møde andre interessante mennesker og kulturer bliver åbnet på nettet ved bare et klik. Det behøver ikke blot være en forestilling. Med vores nye hjemmeside bliver det virkelighed. Vi har skabt en hjemmeside, som specifikt er udarbejdet for at fremme integrationen af de nytilkomne i Danmark. Det er en side, som skal skabe bro mellem etniske danskere og flygtninge, blandt andet igennem fritidsaktiviteter, chat og andre netværk. Det er lige til, man opretter blot en gratis profil, hvor personlige oplysninger indtastes. Helt konkret indtaster man oplysninger som navn, telefon, by, familie og forhold, detaljer om personlighed fx og livsbegivenheder. Til forskel fra Facebook og andre sociale medieplatforme er det vigtigt, at man skriver, hvad man søger. Det kan fx være en golfmakker, et nyt netværk, en læsemakker eller viden om kultur. På hjemmesiden er det muligt at opsøge aktiviteter i nærområdet. Det er under kategorier, hvor der fx er musik, sport, kunst, teater, litteratur og andet. Når man har fundet et event, man finder interessant, kan man specifikt søge tidspunkt og lokalitet. Der er også forskellige grupper repræsenteret, hvor frivillige står klar til at tage imod flygtninge, hvor både etniske danskere og flygtninge fælles kan tilmelde sig et hold, som f.eks. i den lokale fodboldklub. Det er også muligt at komme i kontakt med personer med samme interesser inde i chatten.
Her kan man aftale at mødes, eller flygtningen kan se det som en mulighed for at lære det danske sprog. På siden står der mere information om konceptet og tankerne bag projektet, og det er også muligt at finde kontaktoplysningerne på grundlæggerne af hjemmesiden.